Hvad klistrer op af mig? Altså, jeg ved ikke, om du nogensinde har prøvet at tale med andre mennesker. Ja, selvfølgelig render jeg rundt sammen med andre. Det skulle da det, man gør til en fest. Man snakker med andre mennesker, i stedet for at klæbe sig op af sin lortekæreste. Man skulle sidde ikke godt at fuck af. Altså, prøv at høre. Jeg ved ikke, om det er gået op for dig. Men hvis du nu prøvede at gøre et forsøg, så kunne det være, at du kunne få nogle venner, ikke? Du skal ikke røre ved mig mere. Vi to, vi er så færdige. Du er så lav. Du er ingenting uden mig. Du kan jo ikke noget, og det ved vi også godt begge to, ikke? Tror du ikke godt, at mine veninder ved, hvor dårlig du er i sengen, og hvor lille din pik er? Altså, vi kan jo godt prøve at vise de andre piger, hvordan det ser ud. Men faktisk, så tror jeg ikke, de har lyst til at se den, fordi den er så fucking lille, at man ikke kan holde dig. Jeg taler til dig sådan, fordi du er en fucking svans, okay? Og vi to er færdige. Simone. Fucking luderpæk, mand.